Hej og velkommen her til min kanal. Som nogle af jer nok ved, så har jeg købt en ny cykel. Så den synes jeg lige, vi skal tage et kig på. Det er en Track Slash, som nogen måske har set på min Instagram profil. Den tænker jeg, at vi skal ud og køre lidt på nu. Lige få den testet lidt ind. Så lad os da komme afsted. Så jeg er færdig med at køre på den her nye cykel. Den er virkelig fed, rigtig sjov. Både at hoppe og køre berms med. Så næste gang jeg skal ud og køre, det er Trail Cup Danmarks Tag her lørdag søndag. Så jeg håber I vil følge med her på kanalen. Så vil jeg filme lidt derudfra i weekend. Vi ses. We'll be right back.